Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Gemmeleg. Rundt om hjørnet, i ro og mag, leger Bing med Flop i dag. Jeg gemmer mig. Kom og find mig. Åh, hvor er Bing? Bing! Bing! Jeg bød af dig, Flop. Ja, det gjorde du, sørme. Igen! Igen! Kom og find mig, Flop! Okay. Bing? Hvor er han nu henne? De der buske griner enormt meget. Det var jo dig, Bing. Jeg bøde er der igen, Flop. Du er meget god til at gemme dig. Og du er meget god til at finde mig, Flop. Jeg er sulten. Ja, skal vi tage ud og finde noget frugt til en dejlig stor frugtsalat? Ja, lad os tage hen til Padgets butik. Okay. Moms, moms. Løb nu ikke for langt væk, Bing. Sørg for, at jeg kan se dig. Kom så, Flop. Okay. Yep. Grøn kanin betyder go, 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 go! Kan vi købe nogle æbler og pærer og appelsiner? Selvfølgelig. Og kan vi købe en helt ananas, Flop? Det kan vi godt. Ja. Hej, Sir Patchett. Hej, Sir Bing. Vi skal lave en stor frugtsalat med æbler og pærer og appelsiner og en helt ananas. Bing. Det lyder lækkert. Hej så, Flop. Hej, Patchett. Her skal du se, Bing. Masser af dejlige æbler. Mums. Jeg gemmer mig. Kom og find mig. Hvor er Bing nu henne? Han står om bag. Nå, jeg mener, det ved jeg altså ikke. Tja, han er jo ikke heromme. Men jeg synes, at jeg kan høre ham et sted. Bøh, så fandt jeg dig. Du bød mig, Flop. Ja, nemlig. Kan du hjælpe mig med at finde nogle pærer? Yep. Der er de. Mange tak, Bing. Nå, hvad skulle vi så ellers bruge? Appelsiner! Ups. Så, nu skal jeg hjælpe jer. Mange tak, Patchett. Det må du undskylde, Patchett. Flop, det er så hyggeligt, når I går forbi. Jeg elsker, at vi altid kan få en lille sludder for en sladder. Ja, lige præcis. Nå, hvad var det ellers, I skulle bruge, Flop? Åbenbart skal vi også bruge en hel ananas. Nå ja. Jeg ved, at jeg har en ananas et eller andet sted. Jeg gemmer mig! Goddag, Padgett. Hej. Kom og find mig! Flop! Jeg gemmer mig stadigvæk! Sådan der. Mange tak. Farvel med dig. Bing? Ananas. Flop! Bing? Bing? Bing, hvor er du? Kom nu og find mig! Jeg kommer nu, Bing. Flop! Bing! Flop! Der er du jo. Er du okay? Jeg blev rigtig bange, for jeg kunne ikke se dig. Jeg kunne heller ikke se dig. Jeg gemte mig. Og så lukkede døren sig, og jeg kunne ikke åbne den igen. Du kom ikke og fandt mig, Flop.
op. Jeg vidste ikke, at du gemte dig, Bing. Jeg gider ikke at gemme mig mere, Flop. Okay. Skal vi så ikke tage hjem og spise en dejlig frugtsalat? Yep. Stakkels Bing. Kom så. Sådan der. Se, Bing. Æbler, pærer, appelsiner. Men vi har jo stadig ikke fundet den der ananas. Jeg var ellers sikker på, at jeg havde en ananas et eller andet sted. Så du en ananas inde på lageret, Bing? Nej. Skal vi gå derind og kigge? Flop, vil du gå med mig derind? Selvfølgelig. Nå, hvor i alverden kan jeg mon have lagt dem? Der! Der er de jo. Ja. Det er hele ananas! De gemte sig også. Yep, og vi fandt dem. Det var flot, Bing Kanin. En hel ananas. Ja, nemlig. Jeg gemte mig, og Flop led efter mig. Bøh! Og så tog vi hen til Patties butik, og jeg gemte mig igen. Men Flop led ikke efter mig. Og så smækkede døren i, og jeg kunne ikke se Flop. Og det gjorde mig bange, så jeg råbte, Flop! Flop! Og så fandt han mig! Og vi blev bare rigtig glade. Hvis jeg vil have, at Flop skal finde mig, så er jeg først nødt til at fortælle ham, at jeg gemmer mig. Gemmeleg, det er en ting for Bing. Bøh!